Hej alle sammen. Vi skal have et 4-dages kursus i budget og økonomi med opstart den 11. juni. Og når vi mødes, så vil jeg meget gerne have, at I medbringer nogle forskellige materialer. Det brev, som I har modtaget, det brev, hvor I har fundet det her link i, der står nederst på siden noget om de her materialer. Og jeg vil lige gennemgå det kort med jer, og det er simpelthen ud fra, at jeg ved per erfaring, at det af og til kan være svært at få fat i nogle af de her ting. Jeg har skrevet i materialet, i deltagerbrevet, hvor det er, I kan få fat i det. Men jeg giver jer lige nogle små fif, måske nogle små hints, der siger noget om, hvad I så kan gøre, hvis det ikke lige umiddelbart er til at få fat i. Det første er den lokale medaftale. Det er den medaftale, som I alle sammen bruger ude på arbejdspladsen. Den skal I selvfølgelig bare have med. Den skal vi arbejde med. Så vil jeg også gerne bede om at tage regnskabsrapporten med. Det er den rapport, der siger noget om jeres forbrug ude på jeres arbejdsplads. Den kan hedde regnskabsrapport, forbrugsrapport, økonomirapport. Hvis jeres leder ikke lige har den liggende, eller ikke lige ved, hvordan hun får fat i den, så kontakter I økonomisk forvaltning. Det kan være, det hedder HR hos jer. Det er lidt forskelligt, hvad de hedder i de enkelte kommuner. Og så ringer I simpelthen til dem, eller tager der op, og så beder I om at få fat i den her rapport, og så får I den. Mens I er deroppe, eller mens I snakker med dem, så kan I også snakke om den tredje pind, jeg har med. Det er kommunens budget. Det kan I altså også snakke med dem om. De kan vise jer, hvor I kan finde det, eller også kan de simpelthen give jer det i trykformen. Det er vigtigt, at I får fat i de bemærkninger, der er med til budgettet. Fordi det er i bemærkningerne, at politikerne skriver, hvad de vil næste år, og det er det, vi skal snakke om. Så skal jeg også have fat i kommunens tidsplan. Og det er tænkt med, at det er en tidsplan, der siger noget om hvordan budgettets proces det skal være næste år. Hvordan kommunen arbejder i den tid. Og den kan I også få fat i økonomisk forvaltning. Så som det sidste, der skal I have fat i procedureretningslinjen. Og det er den, som handler om drøftelse af budgettets konsekvenser. Og den kan I få igennem jeres næstformand i hovedet. Prøv at kontakte hende eller ham. De har den altid liggende. Det er de 5 ting, jeg meget gerne vil have, I tager med. Altså den lokale medaftale, regnskabsrapporten, kommunens budget, tidsplanen og så også procedureretningslinjen. Det betyder, at når vi mødes den 11., så kan vi sådan, jeg var lige ved at sige hardcore, gå på og arbejde direkte med jeres eget individuelle budget. Vi bliver 21, og I sidder alle sammen med hver jeres lille budget, jeres lille del af det store. Jeg glæder mig rigtig meget til at se jer. Jeg glæder mig rigtig meget til at dykke ned i det sammen med jer og se om vi kan blive lidt klogere på noget af det kommunen de siger skal ske fremadrettet. Vi ses den 11. juni. Hej.